Det er meget cute. Alt i alt så tror jeg, der er for mere. For fucking FOMO nu. Det er første gang, jeg sådan rigtig har været starstruck. You want many drinks? Jeg siger bare, hvis der var varmt i går, så er her ædermuk med varmt i dag. Hold kæft med, jeg tror jeg har, det ved jeg ikke, jeg skulle til at sige 40 grader, det vil nok være en underdrivelse. Og kraftedeme mig varmt, hvor er det sindssygt. Første skridt på vejen er at få noget morgenmad. Klokken den er så åbenbart totalt jetlag, så jeg har ikke spist noget nu, og klokken den er 12:30. Og så tror jeg faktisk bare, vi tager den ind i den butik, der er lige der. Det er Family Mart, og der har de nemlig også, måske, hvis jeg er rigtig heldig, nogle flere af de der One Piece pakker. Så 3 pakker der. Det her det er en guldmine, det her promokort her. Altså helt ærligt talt, så tror jeg godt, at jeg kan sælge de her hæfter. I hvert fald kortene fra hæfterne til 150 kroner stykket. Det er vildt absurd, hvis det kan lade sig gøre. Det kan også være, at det bare mig, der dagdrømmer eller håber større. Drømmer større end hvad jeg kan, men de her hæfter her. 15 kroner for hæftet. Det eneste er bare, at jeg kan ikke rigtig sådan replikere det sådan super godt. Fordi at der er sgu sjældent mere end en enkelt eller 2 i hver butik. Men det er et ugentligt magasin. Så det er kun den her uge, man kan få fat på den. Nu skal jeg over i en Book-Off butik, der har de løse Pokémon-kort. Normalt har de det i hvert fald. Jeg var i en Book-Off i går og købte en masse nice ting. Det kan man se i videoen fra sidste video. Og nu er der et flag, der blev med ført foran mig. Nu skal jeg i Book-Off, og forhåbentlig så er det nogle ret nice Pokémon-kort. Jeg siger mig engang, at det er mink, de har her. Jeg skal prøve at gå ind og se, hvad de har. Hello. Konnichiwa. Do you speak English? No, okay, it's okay. Altså, det er jo meget cute. Jeg kan da godt forstå, hvis folk gerne vil have sådan en lang kasse. Nå, Pussy-butik. Jeg har aldrig set noget lignende før. Butik, der kun solgt ferrets. Jeg ved ikke helt, om det er det samme som en mink, eller om en ferret også er et desmoddyr, eller en krille, eller hvad fanden de ellers skal hedde, alle de der aflange norm. Og lige prøve at google en gang. Så en ferret er en ilder. Det rimer jo på diller. Der har vi en sgu Book-Off plus. Det godt være god odds for at låne nogle Pokémon-kort. Nå, skal vi se. PlayStation-spil. Og hvad vi kan ned? Crash Bandicoot. What the heck? Det mest derby Crash Bandicoot, jeg nogensinde set. Nej, det er sgu ikke rigtig One Piece. De er helt vilde med One Piece på PlayStation. Også den der 270 yen, det er jo helt idiotisk. Det giver 0 mening. Lad os prøve at se, om der er nogle gamers-spil. Super Mario Tennis. Hvor er det grineren. Hvad koster det? 900 yen, det er jo ingenting. Det er jo så dumt, det her. Super Famicom, hvad er det her? Hvor er det skørt. Dragon Ball Z. Nej, hvor er det sjovt. Til noget her, jeg er kæmpe fan af den her slags. Det eneste problem er, at jeg skal gå og slæve på det. Men hold kæft, hvor er det grineren. Det jeg tror sådan noget her, jeg skal, lige når jeg tager herfra, altså legit sidste dag, hvor jeg er her, så skal jeg bare ud, og så skal jeg købe fucking Super Mario Kart Advance til 400, det er 20 kroner. Okay, det her det er fuldstændig sindssygt. Det er det første Super Mario Kart, og det er virkelig, det føles lidt som om, det her det er det, der er ved at få glasset til at flyde over. Det er fucking badass, og det er jo grineren displaypiece, og det er stående original Super Mario Kart til Super Famicom. Jeg tykker lige på den. Alright, 5. sal. Samlerkort. Let's fucking go, bro. Hold kæft, mand, hvor har de meget. Så det her, der ved jeg, at jeg har nogle venner, som synes, det er rigtig fedt. Jeg har fundet den nemmeste måde at få tingene ud. Det vil være simpelthen bare at tage billeder. Bum. Og så vise dem, hvad det er, jeg gerne vil se på. Hello. Can you show me some of the cards in the cases? Those? Det er nok voldsomt med de her kort her. Jeg aner ikke, hvad der er i vej med det her. Det er 20% rabat. Jeg har lige købt alt relevant i butikken. Der var nogle ret gode handler at få lavet. Jeg tror, jeg kan få fordoblet de penge, jeg brugte. Jeg brugte 45.000 yen. Jeg tror, jeg ville kunne få lavet det om til 90, måske 100.000, lige snart de er blevet sendt til grading, og de kommer tilbage. Alright, jeg købte rimelig mange vilde ting. Jeg tænker faktisk bare at lave en haul med det samme her.
Fordi lige om lidt skal jeg mødes med en kammerat, som også er i Japan, og så skal vi på jagt. Så vi starter. Nej, vi tager Pokémon-kortene til sidst. De er ret nice. Det første, jeg fik købt derinde, jeg valgte sgu at tage en chance, og så købe nogle videospil, så den står på... Er I klar? Bum, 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 bum. Tennis. Super Mario Tennis. Jeg kommer til at købe noget auktion ind i min webshop på de her ting her, så prøver vi sgu af og se, om der er en interesse for det. Dragon Ball til SNES, Super Famicom, og så er der også et styks allerførste Super Mario Kart nogensinde. Så er der også nogle PlayStation-spil, som jeg egentlig også synes er mega nice. Jeg er jo ret stor fan af Ape Escape, så den første, som vi har, så har vi Crash Team Racing og en alternativ udgave af Crash Bandicoot 1. Så der er kommet 2 covers til Crash Bandicoot 1. Det er det åbenbart ud fra, hvad jeg lige kunne læse på nettet. En lidt mindre udgivet udgave og en lille smule sjov, sådan random cover. Meget simpelt, men nice som sådan en displaypiece. Så er der alle kortene, fordi der er nemlig også nogle ret fede Pokémon-kort. Og Pokémon-kortene er følgende kort, så vi har et stykke Magikarp, et stykke Misdreavus. Alle sammen har jeg kigget igennem, og det er altså 10 kandidater. Og det her det er de vigtige, fordi at det her det er dem, som der kan være en lille smule mere værd. Og den her, den går for 2.000 kroner i PSA 10, og jeg købte den for, jeg ved ikke hvad det er, 500 kroner eller sådan noget. Og ret god handel. Alt i alt så tror jeg, der er for mere end det dobbelte, når det er blevet sendt til grading, og det er kommet retur. Og hvis de får de karakterer, som jeg regner med, at de får. Så første del af akten er gået rigtig godt. Jeg er meget tilfreds, og lige om lidt skal jeg mødes med Leg, og så skal vi over og hente billetterne til Pokémon Worlds turnering, der sker i morgen og nogle dage frem. Og så tror jeg måske også, at vi kan komme ind i pop-up shop i dag. Og hvis vi er rigtig heldige, så kan vi få fat på et dæk, som der altså kun koster sådan noget 180 kroner, men går for omkring 3.000. Den vil jeg gerne have et par stykker af. Ej, skal vi prøve at gå ind i noget airconditioned supermarked-agtigt til de her Uniqlo. Jeg ved, Pokémon har haft et samarbejde med Uniqlo førhen, så det kunne være meget sjovt, hvis de havde noget Pokémon-relateret. Hello, do you have a Pokémon clothing? Pokémon. Yes. Pocket monster? Pocket? Okay. Arigato. Hej. Thank you. De har faktisk lidt Pokémon. Altså, den er sgu da fucking badass med Pikachu på ryggen. Og så Pikachu og Pokémon foran. Den koster... den koster 40 kroner. Jeg tror, det er sådan noget 35-40 kroner. Det er et helt robotsystem. What? Den ved bare, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er for et mærkeligt fremtidssystem. T-shirten koster ingenting. Jeg lægger den bare ned i et hul, og så registrerer den, hvad det er for en t-shirt. Det er fucking crazy. Jeg tror, det er det første gang, at jeg har haft en sprogbarriere moment. Der er lige heromme bag ved mig, derinde, der er der noget, der hedder Dr. Stretch, hvor man kan blive strukket ud. Det lyder sgu meget fedt. Jeg vil da godt bruge at blive strukket lidt ud. Måske, I don't know. Men de snakker jo nok ikke engelsk, og jeg snakker ikke japansk. Jeg ved det jo ikke, for helvede. Så Prøv lige at Google Translate plakaten her først. Så der står first time users only, summer discount. Hvad fanden står der så dernede? Stretch. Hello, do you speak English? Oh no. No? I don't speak English. Yes you do. This Yes. is for stretching like this? Yes. Yes. Do you have times available? Rivergo. Me in there? Oh. Yes. Now? Yes? Now? Yes. Yes? Okay. Yes. det var fandme noget en omgang udstrækning. Jeg fik med det en times udstrækning. Smalltalk var en lille smule svær at have med at gøre, så vi endte med bare sådan at snakke sprog, så hun synes det var ret sjovt, at jeg kunne nogle ord på japansk. Og så det var det vi gjorde. Men ja. Konnichiwa! Den filmer. Håber det er okay. Kan du se det? For helvede. Hej. Kan du se det? Hej. Det er Løg. Det er Benjamin. Goddag. Du har kun været i Yokohama? Kun været i... Altså, jeg kom natten til i går, og så brugte jeg i går på at tue lidt rundt og finde nogle kort og lige orientere mig. Okay, så det er den mærkeligste kø. Så står en hel masse folk her, og så tænker man, er der autografsignering? Er der et eller andet dyrt, fancy, man kan købe? Nej, der er simpelthen bare nogle neonlys med Minon og Plossel. Holy shit, hva'? Vi skal ned til F. Hey, vi skal også holde øje med celebrities. Prøv at forestille dig, hvis vi møder i Pokémon-stilen. What, folk har også været inde og købe ting allerede. Her, kan du se. Ja, det er det. Shoppen ligger over. Nej.
Entrance gate. Det kan godt være, den anden køber til shoppen så. Oh, where's the entrance for the bad chef? Downstairs. Alright, thank you. Der er en trappe der. Det var folk, der spiller, får sådan en blå taske. Og en lille sød pakke promokort, kunne jeg se. Hvad? Det spottede jeg ikke engang. Nej, det så jeg. Satans også, mand. Prøv at se. Ham der, han går bare og slæber. Det må du sgu da nok se. Hold da. Nej, der var de jo. Hvordan fanden har han fået så mange? Jeg har fået dem her. Hvis han har købt 19 af dem der. De går bare og slæber. Han får fucking FOMO nu, bro. Det gør jeg også. Okay. Især når du ser de der små dækbokser, de bare ligger der. Lad os gå i lidt rask tempo, så vi kan nå så meget som muligt næste... Men det der, det er så... 41 minutter har vi nu. Spectator. Thank you. Det er godt dog. Ja, kæft, det er rart. This article has instructions on how to use an existing email address. Hello players, sign in to your dashboard. Wrong code. Okay. 3-1. Og du sagde 31. Er vi inde? Er vi fucking inde? Jeg skal Fucking inde. Hvad er det for nogle pakker? Det er Paldealvolt. Ja. Sluk igen. Ja. Nå, jeg tror det var promopakker eller sådan noget. Og det kunne være hårdt. Yes. Faster for y'all to do it than me. Oh, I'm sorry? Faster for y'all to Sure. do it than me. 3APA, look up order. That, Thank you very much. So, there's that. wow, thank you. Where's your dog? That one? That's the dog. Fanden var allerede for at pakke det her ud. Og det er Scarlet Violet, så kan du få sådan en halløjse her. Mystery code. You mind if I interrupt? Yeah. I'm Alex. Alex? Big fan of your channel. We follow along. I don't know if you do a lot of these What channel? Pokemon Steven channel. Oh, really? This is my girlfriend Kim. Hey, you're the one who sells singles. That's crazy. Yeah. So they say, what's Hi, my I'm channel? Alex. That's embarrassing. Is it really? That's the first time I was in the line. I was like, oh, it's Pokemon Steven. And he was like, no, it isn't. I was like, it is. But you guys are more exciting to see than me. You guys are big fellas, handsome fellas. Is it weird to meet people who follow your channel? It's the very first time. Is it really? Yeah. How about We that? can take a photo together. Absolutely. That'd be great. Yeah, maybe you take. Oh, famous. I got two handsome guys that like me. That's cool as. I'll stand in the middle. You guys can be like my dads. Vi lige mødt Pokemon Steven, en af mine helt store helte. Hvad er reaktionen? Hvad tænker du, Ej? Jeg er bare glad for at se dig reagere. Jeg tror, at det er første gang, jeg sådan rigtig har været starstruck. Jeg var starstruck, da jeg mødte Signe Svendsen fra Rollo King engang. Right? Ja, stort for mig. Stort for mig. Men det er større. Og fuck en flækfyr. Fucking Som sød. i en til en, som på video. Ja. Fucking marker. Men der er allerede nogle af de der shops, der begynder at have de der dæks i butikkerne. Så... Det er da meget nice, det her. Pikachu i passet, det kan noget. Det er sådan lidt svensk sommerhus, ikke? Ja. Ja, det er nok. Vi laver lige en review af baren her. Okay. Hvad siger du om maden, vi har fået her? Du har fået en pizza? Jeg har fået en pizza. Jeg siger, at den får 6 bjørne. Ud af 10. Hey, 10 bjørne er max scale. Der er noget One Piece her. Hvad er det her? Bang, bang. Der er noget Amazon. Han står og skyder Amazon. Ham der, han skyder videre op på en iPad på 32 gigabyte. Arigato! Hvordan siger man farvel? Der er sgu lige en til dem her. Vent. Smagstest. Har du allerede spist din? Den røg ned. Jeg går ind og henter en med. Nej. Okay. Den har været spillet en gang. Hvordan var din? Hvor lækker. Hvordan var din? Den smagte meget af mindre chokolade. Hvad smager din af? Vi skal smage. Må jeg smage den? Smager kage. Smager KitKat. Jeg vil gerne sige, den får 10 bjørne. 8 bjørne. 8 bjørne? Den der, den smager af smør og kiks, mand. Fem var bedre end din pizza. Ja, den er bedre. Hold da fedt. 1 hour. Drink. Okay. Do you want many drinks? Yes. Så er vi fandme på karaoke-jagt nummer 4. Det ligger lige der, jo. Der ryger lige der, Benjamin. Nej, hvor godt. En lille båd, der gynger. Der sidder han og synger. Arigato. Kære min fødselsdag.